Johannes evangeliet kapitel 19 og vers 30, der siger den korsfæstede Herre Jesus Kristus. Han siger, det er fuldbragt. Hvorefter vi læser, at han bøjede hovedet og opgav ånden. Altså lige inden Jesus dør på korset, der siger han, det er fuldbragt. Men hvad er fuldbragt? Jo, Jesu frelsergerning er fuldbragt. Ser I tidligere i Johannes evangeliet, der ser Johannes døberen Jesus komme hen imod ham. Og der siger Johannes dette om Jesus. Se, der er Guds lam, der bærer verdens synd. Og det betyder, at da Jesus han led og døde på korset, der var det for at gøre sig selv til genstand for Guds retfærdige straf på vegne af mennesker af alle folk, folkeslag, stammer og tungemål. Og da straffen den var blevet betalt til fulde, der var det så, han udbrød, det er fuldbragt. Hvorefter han altså bøjede hovedet og opgav ånden. 3 dage efter opstod han igen fra de døde. Ja, han besejrede døden, og derfor kan han give evigt liv til enhver, der tror på ham. Hvis du ønsker at vide mere omkring alt dette, så tøv endelig ikke med at tage kontakt til os og skriv til os. Tak fordi du kiggede med.